Ja. Vi starter forfra. Ja. Godt. Karen, ved du, hvad en blog er? Ja, det gør jeg. Ja. Hvad er en blog? Det er sådan et forum eller et side, hvor man har, hvor man skriver på, hvad man laver for eksempel. Min mor for eksempel har en i forbindelse med sit arbejde, hvor hun skriver omkring, altså hvad det er, hun går og laver og sådan noget. Så kan hendes medarbejdere og klienter og sådan noget kan gå ind og se, hvem hun er, og så kan de telefonnummer og mailadresse, og det ringer til hende. Så det er en ret smart måde ligesom at få det selv ud på internettet på. Ja, ja. Så, ja. Men du har ikke en selv? Nej. Har du nogensinde prøvet at blogge? Ja, altså sådan nogle indlæg for eksempel med på forskellige sider, men jeg har ikke prøvet at blogge sådan intenst. Jeg har skrevet sådan nogle kommentarer til forskellige ting. Ja. Hvad er det for eksempel? Hvorhenne? For eksempel sådan noget med sådan noget TV2 hjemmeside, hvor der er sådan noget med sådan noget sladder noget. Ja. Jo, nu skriver omkring, om det er rigtigt, at hvis personen ikke gør et eller andet, så kan man skrive ja eller nej, eller hvad man synes om det. Så det tror jeg nogle gange. Ja, ja. Kunne du forestille dig, at man kunne bruge sådan en blog i undervisningen her i skolen? Hvor I havde måske jeres egen blog, og så kunne man bruge den som sådan en portfolio, hvor man kunne aflevere sin stile og sådan nogle ting, og så kunne læreren gå ind og kommentere på din stile. Kunne du forestille dig, at Altså, ikke lige nu, men måske i fremtiden, fordi jeg tror stadig, at der er mange ældre lærere, som ikke rigtig vil kunne finde ud af at bruge internettet så godt. Men i fremtiden, måske om 10-15 år, så synes jeg, det er en god idé. Ja. Hvordan, hvis vi nu ser bort fra, at lærerne ikke kan finde ud af det, men at du selv skulle forestille dig, at du skulle aflevere en stil derinde, eller ved et projektorienteret forløb, at så i en gruppe på 3 skulle kommentere og give respons på jeres stilarbejde, ville det kunne fungere for jer elever med at skrive sådan sjove posts og have en personlig side, og så også samtidig kombinere det med noget fagligt? Ja, det synes jeg, det kunne måske også gøre lidt sjovere og lidt mere nyuddannende lære noget, måske, i stedet for at man sidder bare og tapper. Bare sidder i klassen. Ja. Så det tror jeg, det er en god idé. Ja, fordi netop I bruger jo sådan det med medier ude ved siden af at kunne kombinere det her. Ja. Okay. Jamen, så du tror, at det vil kunne give dig noget, som du ikke ellers ville kunne få ud af almindelig skriftlig arbejde i skolen? Ja, det tror jeg. Fordi at du kan Fordi gøre det uden for skolen? Jeg gør det uden for skolen. Ja. Altså, du kan sidde hjemme i dit eget privatliv og så lave det og koncentrere dig om det. Jeg tror, jeg vil være en god. Er det det? Prøv at stoppe den, fordi det var faktisk